Når du vil ind på dit kursus forside, vælger du først dit kursus på forsiden af My Institution. Så åbner forsiden Homepage. Kurset er lige nu vist i Teacher View. Når du er på kursussiden, kan du altid skifte til Student View for at se, hvordan studerende vil opleve siden, når de besøger den. Du kan vælge Go to Student View heroppe i højre hjørne. Kursets homepage er en modulside, som du selv kan ændre. Du kan tilføje et modul ved at vælge Add Course Module her. For eksempel kan man tilføje en lommeregner. Modulerne kan flyttes rundt med drag and drop funktionen her, og kan også slettes, hvis du ikke bruger dem. Det gør du ved at vælge krydset her. Modulerne bliver ikke slettet helt, men skjules, og kan tilføjes igen. Forsiden bruges som indgang til kurset, hvor du og de studerende kan orientere jer om det sidste nye. Der er særligt 2 funktionaliteter, som er væsentlige at fremhæve. My Announcements og Watch New. Med My Announcements kan du sende beskeder direkte til dine studerende i Blackboard. De studerende kan i Edit Notification Settings selv indstille notifikationen, så de modtager en mail, når der er en ny besked. Se hvordan på nøglekortet Watch New eller senere i den video. Vælg More Announcements i modulet My Announcements. Vælg Create Announcement. Skriv din besked i editoren. I den nederste værktøjslinje kan du tilføje forskelligt indhold fra f.eks. YouTube, SlideShare eller optage din egen video med webkamera. Vælg Submit, så er meddelelsen sendt. Det er en god idé at tjekke notifikationsindstillingerne, så de studerende modtager f.eks. en e-mail, når der er en besked eller nyt indhold i kurset. Se Watch New herunder og følg instruktionerne. I Watch New kan du se alt aktivitet på kurset. Det kan være om nyt indhold, opgaver, diskussionstråde eller blogindlæg eller nye beskeder. Du kan for eksempel se antallet af nye blogindlæg angivet ved et tal i en parentes. Under Watch New har du også mulighed for at indstille notifikationsindstillingerne. Vælg Edit Notification Settings. Vælg dit kursus. Marker hvor og hvordan du ønsker dine notifikationer. Du kan for eksempel markere e-mail ud fra Assignment Needs Grading. Det betyder, at du modtager en e-mail, hver gang en ny opgave er indleveret og klar til vurdering i Grade Center. Vi anbefaler, at du konsekvent markerer e-mail, og at du opfordrer dine studerende til at gøre det samme.